Vi får nok et dem alle sammen. Det kan vi så begynde at snakke om en anden gang. Hvis I nu tøffer ned af der, prøv at se her, Jeppe. Hvis I nu tøffer løber ned af der sammen og hen langs med græsset, rundt i kanten af græsset, ikke? Alle fire. Er det ånden? I behøver ikke være så hurtige. Men han ikke mig. Hey, værsgo at løbe, det er drenge. Jeg har brug for, prøv her, I skal ikke, det nytter ikke, I løber